Jo, vel, som der har her i dag, så er det den 20. Så i morgen bliver det verdensundergang. Ej, men det vi skulle gøre i dag, eller det jeg skal gøre i dag, sammen med andre ved mine venner, det er at se, hvordan hedder Ringende Sager 3. Så det bliver mega awesome. Ja, så lad os bare tage. Så er vi på vej derovre. Der er sådan en kæmpe, der hvor vi skal hen, det er et auditorium faktisk, hvor at har en form for kæmpe, ja, to kæmpe skærme hedder det. Dem vil vi se Lord of the Rings 3 på, så det bliver mega fedt at se. Der kommer måske et lille film lige om lidt, om det, og I kan se hvordan det ser ud, men det er mega fedt. Prøve i hvert fald at se hvordan det ser ud. Det er mega fedt oplevelse i hvert fald. Det her går, det er det fedeste nogensinde. Man kan se film på det her. Det er det første år. Hvor fedt. Det var sådan kæmpe, og så kan man besætte biografen op her. Yeah. Så er den færdig. Den hedder Ringnes her 3. Jeg tror, det var Director's Cut Edition, hvor at, det var 4 timer lang i alt. Og den var rigtig god. Jeg synes, at I burde se den. Og hvis I også er interesseret, så synes jeg også, at I burde læse bøgerne. Og hvad det hedder, hvis I er til fantasy eller sådan noget, så vil jeg også helt klart anbefale, at I ser den. Og læser den. Så ja, det var den dag for i dag. Og ja, det er den første dag faktisk i juleferien, så det er mega fedt. Jeg har nytten lige nu, så det er. Og når en anden ting, det var også, at Hobbiten, den er jo også kommet ud for nylig. Jeg regner ikke med at se den, fordi at jeg ville hellere se den på DVD eller noget i den stil. Så i hvert fald, jeg synes, det var en god dag. Og selvfølgelig så fortsætter jeg stadigvæk med at optage indtil den 24. Så tak fordi I så med, og jeg håber også, at I vil ses med til næste gang, fordi i morgen, der bliver det en endnu spændende dag, som jeg håber, I vil med på at se. Så vi ses den næste gang.